hedder Idun, arbejder ved Aslag i Aarhus, og jeg har været tidligere repræsentant næsten et år. Det jeg får med ud af at være med i netværket i Aarhus, det er, at jeg får en masse viden fra de andre mere erfarne tidligere repræsentanter, og jeg bliver, føler, at jeg bliver klædt på til situationer på min arbejdsplads, som jeg ikke har så meget erfaring med. Jeg hedder Peter og arbejder hos PLH Arkitekter som arkitekt og tillidsrepræsentant. Netværket det kommer ind til gode på flere måder. Dels har man nogen at spare med, og så er der den store fordel, at når man starter som TR, så er det faktisk en kæmpe stor rolle, som man måske ikke helt har forstået. Der ligger et stort inspirationsgrundlag i at være en del af det her netværk. Det jeg får ud af TR-netværket, det er en masse viden. Vi sparer en masse om de forskellige problemstillinger, vi har. Men er for os konkrete ting som tips om årshjul, om sådan forskellige politikker for løn og for seksuel chikane osv. Personligt så bruger jeg TR-netværket på den måde, at de samtaler, som vi har i netværket, giver mig inspiration til at lave flere tiltag, finde på flere måder at hjælpe mine medarbejdere på. Og det inspirerer faktisk også til gode snakke i samarbejdsudvalget. Det samarbejde, som vi har med ledelsen på tegnestuen. Og på den måde så styrker det både det, jeg kan gøre for medarbejderne, men også det, jeg kan gøre for virksomheden.